Alle sprøjtemidler de skal opbevares i et kemirum. Og et kemirum det skal være aflåst, og det skal være tydeligt afmærket. Når man anvender sprøjtemidler, så er det vigtigt, at man tænker på at beskytte sig selv og anvende de værnemidler, der er påkrævet. De værnemidler det kan være handsker, det kan være briller, det kan være visir, og det kan være forklæde, eller det kan være åndedrætsværn. Sprøjtemidler de bliver løbende genregistreret. Det kan betyde, at de får en ny anvendelse, og det kan betyde, at de får en ny udløbsdato. Det er Landbrugsstyrelsen, som udfører kontrol hos landmanden. Her tjekker de blandt andet, om det er lovlige produkter, landmanden har stående. De tjekker, om etiketterne, som er på produkterne, er korrekte. Og så tjekker de, om landmanden han udfylder sit lovpligtige sprøjtejournal. Sprøjtejournalen skal dokumentere, hvad det er, landmanden har gjort, og om det er gjort på den korrekte måde. Når man skal fylde sin sprøjte, så foregår det enten på en vaskefyldeplads, som her på Rygård, eller det kan foregå ude i marken på forskellige steder. Det er vigtigt at skifte mellem de steder, hvor sprøjten den fyldes, for at undgå eventuel punktforurening. Du kan altid finde flere informationer omkring godkendelse og anvendelse af produkterne på Miljøstyrelsens hjemmeside eller på middeldatabasen.dk.